Hey, hør det her. Overordnet set. Ja, Danny. Hør det her. Overordnet set, ikke? Der følger vi vores plan. Vi scorer det, hvor vi skal score. Vi har kontra. Men der er én ting, jeg er pivhammerne træt af. Og nu siger det bare. Når det er, vi har en aftale, at vi skal gå ud i det fucking pres, så skal vi ud i det pres. So they're not can make this cross. We haven't spoken about it. We have get video about it. It's not okay. Yeah, it's okay. We have 1-1. Yes, but we have a deal before the game. We want to have 3 points. Understand? And this is meant by us instantly. Hard arbejde lønner sig. Det sagde jeg i kampen. Og jeg ved, det kan godt lade sig gøre, og det er det alvorligt. Og det er derfor, at vi skal kraftedeme være skarpe på det her. Fordi kampen i første division, og ja, hvor fanden spiller, det er små marginaler, der gør det. Men vi har lært af det her, og helt ærligt, dreng, I har arbejdet pivgodt, og det skal vi være stolte af, det skal vi tage med os. Det skal vi tage med os i næste uge. Er vi enige om det? Ellers, gutter, så lykke med det ene. Men jeg er skuffet over, vi ikke får 3. Og det skal vi alle sammen være. Er vi enige om det, gutter? Sådan skal det være.